Hej, jeg hedder Jesper. Jeg arbejder for lavpriskøkken.dk. I dag vil jeg fortælle jer lidt generelt om Goranias vaskemaskiner. Som vi ser her, så har vi en stor lugeåbning på 33 cm. Og vi har betjeningen herop med knapperne over siden her. Og det er gennemgående for alle deres modeller, både med den store lugeåbning og med betjeningen herop. Der kan være forskel på, om de her display er ej. Så ellers så er betjeningen egentlig som det, man ser her, så super let at betjene os. En anden ting, som er smart omkring deres vaskemaskiner, det er, at de allerede ved 1400 omdrejninger er kategoriseret som A i tørreevne. Det vil sige, at restfugtigheden er så lav, at den kan få den her gode rating. Og man kan sige, på mange andre modeller skal man op i 1600 omdrejninger for at få så lav en restfugtighed. Det er simpelthen fordi, at den kører de her høje omdrejninger i lidt længere tid, end mange andre maskiner gør, fordi konstruktionen er så stærk, at den godt kan stå og køre 1400 omdrejninger i 10-15 sekunder. Og det efterlader en rigtig lav restfugtighed. En anden ting, der er rigtig vigtig omkring deres vaskemaskiner, det er et program, der hedder Sterile Top, som er et renseprogram. Vi kender sikkert alle sammen det her med, at vaskemaskinen kan lugte en lille smule ind i. Og det er simpelthen fordi, vi i dag vasker ved lidt lavere temperatur og med noget andet vaskepulver, som er lidt mere skånsom mod miljøet. Det den gør, det er simpelthen, at den kører med 85 grader varmt vand og kommer hele vejen rundt i tromlen herinde. Og er med til at lave nogle bevægelser i trommen, som gør, at det kommer voldsomt rundt i hele maskinen. Så det er vigtigt at forstå, at det er et renseprogram, og man ikke putter tøj ind samtidig med, at man kører det her. Det er heller ikke sammenlignet med bare at køre en kogevask, fordi den vil ikke komme rundt hele vejen oppe i toppen heroppe, som renseprogrammet gør. Så det program, man skal køre cirka en gang i måneden, så undgår man de her bakterier og den dårlige lugt. Så det er en rigtig, rigtig god idé, de har fået der. Ellers vil jeg sige, at de har et stort udvalg af vaskemaskiner, så det burde være til at finde en til hvilken som helst husholdning. Igen, så er det også nogle maskiner, altså en rigtig, rigtig god kvalitet, men samtidig også til en rigtig god pris, så det er nogle rigtig, rigtig fornuftige produkter, de har lavet. Skulle I have spørgsmål til deres vaskemaskiner eller nogle af vores andre produkter, er velkommen til at kontakte mig eller en af mine kollegaer på mail eller telefon.